initiativ, I sætter i gang her. Også tak til alle dem, som sikkert har sagt nogle pæne ord om mig i processen. Jeg ved ikke helt, hvem det er, men jeg er sikker på, at der er et par, der sidder her. Så jeg vil hellere sige tak for, at I i hvert fald ikke har afsløret alle røverhistorierne, som sikkert også kunne komme med i processen. Når det skal være sagt, så er det først og fremmest 2 mennesker, som sidder her i salen, som også skal have en tak. Og det er ikke fordi, de træder til, når jeg får sagt ja til lidt for mange ting indimellem, og dermed får svært ved at få familielivet til at hænge sammen, og børnene kørt rundt til alle mulige ting. Men det er faktisk først og fremmest, fordi det er dem, der meget tidligt sagde, at deres døtre i hvert fald kunne mindst det samme som alle mænd, og også nok lidt mere end de fleste. Men at man også havde en pligt til at gøre noget med de evner, man havde fået. Man havde en pligt til at række hånden op, når man troede, at det var faktisk noget, man godt kunne stå på mål for. Så står jeg jo heller ikke her i dag, uden ikke at have haft nogen, der har givet noget inspiration på vejen. Og jeg har været så heldig at faktisk se en del bestyrelsesformænd på vejen. Og jeg synes, jeg tager lidt med fra alle sider. Det her handler jo også om at være rollemodel. Og jeg har også haft nogle rollemodeller, som jeg alle sammen har lånt en lille smule fra. Jeg har haft den første bestyrelsesformand, som overhovedet ringede til mig, var Anders Knudsen uden fra CBS. Og jeg troede egentlig, at han havde misforstået det, for jeg var ingeniør. Så hvorfor skulle jeg ind i CBS? Men det synes Anders var en god idé. Og noget af det, jeg lærte fra Anders, det var det her engagement, den store passion, der var omkring at gøre CBS til et bedre universitet, en bedre handelshøjskole. Så er der Vagn, som var min bestyrelsesformand i TDC. Og af Vagn har jeg om nogen lært kompromisets svære kunst. Det er der måske så nogen, der har sagt, at jeg skulle have en eftersidning i, men det er jo også en del af bestyrelsesjobbet nogle gange at finde et kompromis mellem forskellige holdninger. Peter Schütze, som i dag er bestyrelsesformand i CBS, som jeg tager med en masse om at sætte en høj ambition, sætte en barre så højt, at man føler, at man skal strække sig lidt for at nå den. Det er noget af det, jeg synes er spændende, som også sætter nogle ambitionsniveauer for nogle bestyrelser, som man måske ikke helt troede var muligt, når man kigger et par år tilbage. Ole Jacob er bestyrelsesformand i Schibsted, fordi jeg ikke kender ham. Og Ole Jacob er en bestyrelsesformand, som virkelig forstår at få empati, og det er også at få bestyrelsen som en gruppe til at arbejde godt sammen. Og når alt det der med empati så fejler, så slår man bare over i norsk, og så bliver det hele alt sammen lidt hyggeligere. Og så er der den sidste, Niels, som sidder her i dag. Rigtig glad for, at du vil komme her. Niels er en af dem, som jeg virkelig har lært at kalde en spade for en spade, og også i bestyrelsessammenhæng. For nogle gange kan det jo, det lærer man jo blandt andet som, når man har været sådan en 14-15-årig i konsulentbranchen, så kommer der rigtig mange buzzwords ind, og alting kan hedde noget rigtig fint. Og så forstår Niels på den fornemmeste måde at få det trukket ned på jorden og sagt, så kan det vel heller ikke være sværere. Og hvis vi ikke kan forstå det her i bestyrelsen, så er det nok fordi, der er nogle andre, der heller ikke har forstået det, så må vi hellere starte forfra. Og det er noget, som jeg også synes er vigtigt i bestyrelsessammenhæng, det at kunne tale lige ud af posen. Jeg tror, vi har hørt mange gode råd i dag, og mange har også sagt det. Det gælder om, at vi rækker hånden op og siger, at vi kan, og vi vil. Læner os lidt frem og siger, at det kan jeg også godt få til at hænge sammen derhjemme. Det handler også om, at I, der sidder ude og hjælper bestyrelserne med at finde kvinderne, får kigget lidt bredere ud. Og så handler det endelig om, at vi får gjort nogle af de her ting, sat nogle af de initiativer i søen. Lad os prøve en masse ting. Nogle af dem vil fungere fantastisk godt, andre vil måske fungere mindre godt, men det kræver, at vi sætter noget fokus på tingene, så tror jeg ikke nok, det skal lykkes. Det er jo lidt sådan, at når i hvert fald min datter går i gang med at skrive gækkebrev, det er sådan lige efter jul, så går man og leder lidt efter de der vintergækker, der skal puttes ned i det, og der er bare ikke nogen. Og når man så begynder at lede efter dem, og så lige pludselig, så står de der, og så er der bare et helt tæppe af dem. Og sådan håber jeg faktisk også, det gør i den her sammenhæng. Tak for ordet.